Ja. Okay, så... Hej, det er Bjørn og Daniel fra vores YouTube-account. Vi vil lave nogle Let's Play-videoer, så jeg håber, I vil nyde at se dem. Lige så meget, som vi vil nyde at lave dem. Yes. Nå. Ja, så skal vi vel have fat i noget træ, ligesom Okay, alt. det gør jeg. Kan du ikke begynde at lave noget inde i hulen? Eller hulen. Lave en hule. Har vi en hule? Nej, men det finder du. Okay. Shit. Daniel, du har lige fået en sms. Hej det? Ja. Nå. Er det nogen, vi gider at snakke med? Det ved jeg sgu ikke, jeg har ikke tjekket. Nå. Det er sagt til at hugge sten med hænderne. Hugger du sten med hænderne? Jeg skal jo lave en hule for helvede. Og vi har ikke nogen pickaxes. Jeg kommer med en til dig. Okay. Eller er du allerede inde ved sten der? Ja. Så tager jeg lige og laver 2 sten til os. Der er kul her. Ja, fedt. Jeg stod også noget op på... Jamen, er det ikke nemmere at tage det her? Jo, jeg kommer nu. Okay. Lige, hvor er du? Jeg er inde i... Inde i hulen, det havde jeg næsten gættet, men hvor er det henne? Det er vist inde ved bugten. Derovre. Fuck. Det er fedt. Har du set det der retarded bjerg derovre med dirt og så gravel og så stone? Fanden går lige galt. Jeg ved det ikke. Hey, der skulle da hul herovre. Hvorfor bruger vi ikke bare den hule, Daniel? Hvorfor sagde du ikke det? Hvor var der kul henne til? Derovre. Det var en fin hule, det her. Nej! Shit, der er en zombie! Så skynd dig ud. Han brænder. Monkey. Jeg tipper ikke ham. Hey, der er mange. Der er flere zombie. Hvor mange er der lige? 2. Der er 3. Ja. 3. Fuck, jeg blev ramt. Kom. Bare lad dem brænde ihjel. Lad være at løbe hen over vandet. For helvede da. Nu døde den jo ikke. Det var ikke godt, vel? Nej, fordi så slukkede den. Lad den brænde ihjel. Ja, men kan du ikke lige have min ryg, mens jeg lige går ind og laver de her pickaxe? Det kan få lavet nogle svære. Det er sjovt, den går ind i bjerget nu. Det er så dumt. Sådan der. Hey, der er kul her. Godt set. Det var sgu da det. Jeg sagde til at vi er nød. Ja, så er der så 2 pickaxe. Yay. Jeg gætter på, at jeg godt kan droppe den der wood. Okay, hvad fanden gik det lige galt der? Ja? Ja? Ja. Yeah! Den skøjtede bare hen af... Shit. Hvad siger klokken? Den siger 14:35. Skulle da ikke. Skulle da i Minecraft. Der er en zombie mere herinde, der kommer op. Den brænder. Altså, jeg har noget kul. Er det okay, at jeg lige går ind og smadrer til der... Ja. Klokken den er omkring 2:30. Han er lige bag mig, han ikke? Jo. Løb. Nu døde den. Der er meget kul. Der er også uden på alle... Shit, der er meget. Jeg mener, Søren, der er meget. Skal du ikke være fræk. Jeg går op og får noget mad. Det er en stor hule, det her, Bjørn. Stor. Der er kul herinde. Der er meget kul herinde. Løg din lorte. Jeg mener... ekskrementgris. Hey, hvad er det dernede? Er det en dungeon? Nej. Hey, der er også iron. Okay. Så tag det. Ja, okay, nu er jeg løbet tør for... Jesus.
Der er et brunt får. Ej, vi skal bo om på den anden side. Om på den anden side af bjerget. Altså, nu holder du kæft. Det er meget mere nice heromme. Jamen, Der er et svævende bjerg. ja, jamen, jeg har jo fyldt hele det her ind med fakler nu. Så laver vi bare et hus ud fra den anden side og graver ind til den der hule. Fedt. Ja, jeg fik achievement for at ødelægge wood. Ja. Yeah. Nå. Siger du til mig, at det er helt spil, det jeg har lavet nu? Nej. Det er bare nice om på den anden side, så vi graver bare igennem. Og så laver vi et hus om på den anden side, så vi stadig kan bruge den hule der. Okay. Der var 4 stykker af den her. Okay. Og så er der masser af kul. Yes. Så har du ikke engang lavet en dør endnu. Det er dårlig stil. Har du nogen idé om, hvor langt det her har været nu? Hvad mener du? Ja, jeg glemte at kigge på klokken. Hvor lang er en dag? Cirka 10 minutter. Så må vi bare slukke, når det bliver mørkt. Jeg tror det var en zombie, der kom. Så skulle jeg til at smage... Ja, jeg skulle til at smække dig lige i face. It's getting stuck in here. Har du været inde og kigge her? Nej, ikke endnu. Jeg skal jo lige gøre sådan, så der ikke kommer monster ind. Freaking awesome. Har du fundet noget uld endnu? Hey. Nå ja. Fuck, det har jeg glemt.